course yet coming up. Not so many peas for some weird reason. Godt med tomater. Ikke så mange, ja, jo, der er nogen der. Men altså, det kan ske meget på. Der er en der. Okay, der er flere end jeg lige har set der også endnu. Der er så en der. Så kommer der rigeligt med tomater. Så skal vi plante lidt nogle meloner her. Det går nok ikke 100% ren kompost, men det bliver spændende nok at prøve. Så op her indenfor. Gæs på det. Der er et eller andet der. Det ligner. Det skal ligne en bønne. Lumber. Det er jo skønne.